Indlandsisen på Grønland er de tykkeste steder 3 km tyk. Prøv at forestille dig 3 km ud af vejen, og så ellers bare på højkant. Og så er den altså flere steder 100.000 år gammel. Den skal vi op og besøge i dag. I sidste udgave af Viden om, der besøgte vi de to andre poler, henholdsvis Antarktis og Himalaya. Men i dag er turen altså kommet til det fantastiske Arktis. Verdens ismasser giver en fornemmelse af evighed. Fra indlandsisen i Grønland og på Antarktis til gletsjerne i Himalaya. Men de har ikke altid ligget der, og måske er de på vej væk igen. Vi rejste ud til klodens tre ispoler for at se efter, hvordan det står til. To melt Greenland by atmospheric processes is going to take a long time, but the ocean bringing warm water near Greenland can cause rapid change. Man kan se, at der forsvinder rigtig meget masse fra indlandsisen. Meget mere, end vi troede var muligt på så kort tidsskala. I think we are on an irreversible path of increasing sea level. I have very little doubt about it. Her i den anden halvdel af programmet drager vi op på den grønlandske iskappe. Hører forskernes bud på, hvad der på sigt sker globalt, og kigger lidt på dyrelivet i de kolde egne. Isbjørne, der er trængt, og grønlandshvaler, der får det bedre. Og ligesom sidst debatterer jeg klimaet med de to danske professorer, Ole Humlum og Eigil Kaas, der står på hver sin side i klimadebatten. Men først drager vi altså højt mod nord. Vi er i Isartok på den grønlandske østkyst. En ekspedition er på vej ind på indlandsisen. Den er en del af det danske overvågningsprogram PROMISE, som skal holde øje med, hvad der sker med verdens næststørste indlandsis. Den, der ligger her på verdens største ø. Andreas Ahlstrøm er leder af overvågningsprojektet, der blandt andet involverer små, ensomme målestationer rundt på indlandsisen. Målestationerne skal besøges mindst én gang om året, og Andreas benytter det sikreste transportmiddel. Et, der ikke lader sig standse af motorstop eller dårligt flyvevejr. Der har været en del målinger inden for de sidste 5-6 år, der har gjort mig bekymret. Man kan se, at der forsvinder rigtig meget masse fra indlandsisen. Meget mere, end vi troede var muligt på så korte tidsskalaer. Og det er jo også sådan noget, der har gjort, at vi har sat gang i de her målinger op på selve indlandsisen, for at få observationer, der kan bruges til at tjekke, om nu de her målinger for satellit passer eller ej. Mens Andreas kæmper sig op på indlandsisen, kigger vi lige på, hvad andre resultater siger om Grønland. Indlandsisen overvåges allerede af både satellitter og med flybåren radar. Der er stadig diskussion om, nøjagtigt hvad målingerne viser. Men nogle af dem tyder på, at der forsvinder store mængder is. Den ændring, som vores resultater viser lige nu, er, at Grønland taber masse svarende til 150 kubikkilometer om året. Gletsjerne på Grønland påvirkes på to forskellige måder. De smelter på oversiden, når det bliver varmere i luften. I den nordlige del af Grønland plejer det at blive varm nok til, at der kan smelte is til 15 dage i løbet af sommeren, når det er allervarmest. Forrige år smeltede der vand af i over en måned. Det her er den anden måde, Grønland kan tabe is på. Gletsjere, der brækker af og forsvinder ud i havet. Man ser på de store udløbsglaciere, der sker en stor ændring. De taber rigtig meget is i øjeblikket. Der er
udledes mange flere isbjerge, end der har gjort tidligere. Stor mængde is, der tabes. Det er meget tydeligt, blandt andet her ved Jakobshavn i Spree. Ilulissat-gletsjeren er en af dem, der krymper på Grønland. Frem til 1997 voksede den, men så begyndte den pludselig at løbe dobbelt så stærkt, som den hidtil havde gjort, samtidig med, at fronten trak sig tilbage. Satellitterne viser, at den pumper 50 milliarder tons is ud i fjorden hvert eneste år. To see a glacier in the span of a few years double its speed caught our attention, because the speed at which glaciers go into the ocean is the rate at which they contribute to sea level rise. David Holland mener, at der måske sker det samme nogle steder i Grønland, som man regner med, der sker på Antarktis. At varmt vand kommer op under gletsjerne nedefra og smelter dem. Hans forskergruppe har tidligere arbejdet med modellerne af, hvordan varmt vand påvirker gletsjerne i Antarktis, som vi viste i sidste program. Blandt andet prøver de at efterligne forholdene i havene ved at sætte forsøg op på et roterende bord som det her. So in a non-rotating planet, the blue waters near the polar regions would just move straight equatorward, and the warm tropical waters, which are salty, move underneath it and directly poleward. But now the table is rotating, representing the Earth spinning once a day, and now you see a much more complex pattern, and that's why we build analog models and computer models of this process. This is the real process by which heat is brought to the polar oceans. I Antarktis er man næsten overbevist om, at der er noget varmt vand ind til flere gletsjere, som vi viste i sidste program. Kunne det måske også være tilfældet på Grønland? Makes one breathless is just absolutely stunning. And to think also that this is a place where important consequences of climate change occur, not in theory, but in fact, these are the kind of places we're talking about if climate change is going to have an impact on populations in the future. Vandprøver viste Holland, at der ganske rigtigt fandtes store mængder varmt havvand i fjorden uden for Jakobshavn. Og med hjælp fra temperaturdata, som rejefiskerne i Diskobugten havde samlet ind i 90'erne, kunne forskerne konstatere, at det varme vand var dukket op præcis på samme tid, som gletsjeren begyndte at smelte. Her fødtes teorien om, at det var en svækkelse i de vestgående vinde over Nordatlanten, som havde startet processen. What we think is that essentially the weather patterns changed. The warm water coming up as the Gulf Stream generally heads towards Europe and into the Nordic seas. But as the winds changed in late 1996, part of these currents, this warm water, was deflected more towards Greenland, and it traveled along the coast and flooded into this fjord, causing the melting. Et skift i strømninger er set før, senest ved Grønland i 1920'erne. Det kan altså være en naturlig proces. Men at the same time, modifying the composition of the atmosphere, as we're doing now, is also possibly something that can change the atmospheric circulation. In the past, I would say this has been a natural event. Going forward with climate change, it's a question mark for research about whether or not we will change the atmosphere in a way that brings warm water to the ice sheets. Lige nu er vi på vej op på indlandsisen på den østgrønlandske side, hvor vi har to målestationer stående. Og vi håber på, at de selvfølgelig har det godt, stationerne, og har samlet data ordentligt ind. Der får vi at se på, hvor stor har afsmeltningen været her det sidste år. Ah, det er jo perfekt at se. Super god stand. Instrumenterne afslører, at der er sket forandringer de seneste år. Afsmeltningen inde på land har i dag mindre betydning end det, der sker ude ved kysten. Så indtil for 5 år siden, der var massetabet, det var ligeligt fordelt imellem afsmeltning og kæltning af isbjerge. Men det, der så er sket de sidste par år, det er, at der har været en voldsom acceleration, hvor et massetabet nu primært foregår fra de kælvende gletsjere. Det er op mod 2/3 i hvert fald.
Måske skyldes det, ved nogle af gletsjerne i hvert fald, det varme vand, der kommer fra neden. To melt Greenland by atmospheric processes is going to take a long time, but the ocean bringing warm water near Greenland can cause rapid change. It's a bit more like hitting the ice sheet with a sledgehammer, whereas the atmosphere is more just pricking it with a pin. En del af den grønlandske klippegrund ligger under havniveauet, og de lavtliggende dele er forbundet med vandet gennem udløbsgletsjere, som for eksempel den i Jakobshavn. So one can paint the scenario that the retreat of this glacier would not stop until it ate out the entire heart of the Greenland ice sheet. Don't know the time scale, don't know if it actually will play out that way, but it's a reasonable scenario. Selvom det nuværende massetab skulle fortsætte, så vil man stadigvæk sige, at det tager mange tusinder år, inden at hele indlandsisen skulle være væk. Man kan sige, at det er stadigvæk relevant, at havniveauet stiger hurtigere end vi troede. Og det betyder jo enormt meget for lavtliggende lande, for eksempel, som Danmark. Ole Humlum, du er en af de forskere, der mener, at klimaproblematikken er en anelse overdrevet og måske ikke nødvendigvis menneskeskabt heller. Den danske glaciolog Andreas Ahlstrøm, han siger i det her indslag, vi ser, at han er bekymret over, at der er så stor en afsmeltning fra indlandsisen. Bekymrer det ikke dig? Nej, jeg er sjældent bekymret over nye forskningsresultater. Jeg glæder mig over dem eller interesseret i dem. Havde vi nu eksempelvis i Grønland haft tilsvarende fine målinger, som vi har i dag tilbage i 30'erne og 40'erne, hvor det var lige så varmt som er i dag, så havde vi muligvis jo erkendt, at det vi ser i dag minder noget om det, vi så tidligere i det forrige århundrede. Det ved vi ikke, fordi vores målserier er så korte. Så du er ikke bekymret, fordi du siger, at tidligere tider kunne, havde vi haft målinger fra tidligere tider, så havde de måske vist nøjagtigt det samme? Ja, vi kan ikke vide det med sikkerhed, men vi kan ikke udelukke det, nej. Nej. Og Eigil Kaas, du repræsenterer så lidt den anden side i debatten her. Hvad er din kommentar til det her med, at man skal være bekymret for afsmeltningen på Grønland? Det er noget, der er overraskende, at det er gået så stærkt. Det er også gået hurtigere, end det internationale klimapanel IPCC har forudsagt, at det skulle ske. Og meget tyder på, at den afsmeltning, der sker fra Grønland og Antarktis tilsammen, giver et bidrag til globale vandstandsstigning. Spørgsmålet er, når man er bekymret, og man tænker mere, det her det er vi nødt til at informere befolkningen om, for det er et vigtigt problem, man skal forholde sig til. Mere end det er noget, man selv sidder personligt bekymret over. Okay, men vi vender lige tilbage til Ole så, fordi så kan det godt være, at I ikke så godt kan lide ordet bekymret, men der sker jo rent faktisk noget derop, som Andreas han skal forholde sig til som forsker og glaciolog. Og der er også en anden forsker i det her indslag, ham, der hedder David Holland. Han siger jo også, at der sker altså et eller andet her, og det kan godt være, det er sket før, men det må vi forske i. Men Holland nævner jo også netop, at muligvis er det lidt déjà vu, at noget tilsvarende skete i 20'erne og 30'erne med opvarmningen. Så igen vender vi tilbage til, at det er stadig en mulighed, at hovedparten det, vi ser, er naturlige svingninger. Det kan vi ikke udelukke. Nej. Eigil, hvad siger du? Jamen, det er jo sådan, at klimaet skifter ikke af sig selv. Der er altid nogle fysiske grundårsager til, at klimaet varierer. Og vi ved, at vi påvirker klimaet meget nu. Vi kan eftergøre stort set, hvad der er sket i de sidste 120-30 år i klimamodelberegninger, hvor vi forsyner modellerne med de koncentrationer, der er i drivhusgasser og andre gasser, der påvirker atmosfæren og andre partikler. Dermed kan vi først eftergøre det temperaturforløb, der har været i store træk. Altså forstår vi i store træk, hvad det er, der har givet det temperaturforløb i de sidste 120-30 år. Og der er ingen tvivl om, at mennesket, specielt i de sidste 30-40 år, har givet et ordentligt skub til de temperaturstigninger, der har været. Men det er der jo faktisk alligevel lidt tvivl om. Der er i hvert fald nogen, der ikke er helt enige, må man sige. Det vender vi tilbage til lige om lidt. Men først så skal vi bare lige se programmets opsamling på, hvad der egentlig sker på de tre ispoler. Og så skal I også møde en forsker, der er lidt skræmmende forudsiger, at havniveauet faktisk vil stige med hele 5 meter. Klimaet ændrer sig, og mange steder ser isen ud til at smelte. Indtil årtusindskiftet steg vandstanden om året med ca. 3 mm. Men siden årtusindskiftet er den heldigvis kun steget med ca. 2 mm per år. FN's klimapanel IPCC regner med, at havniveauet stiger med omkring 60 cm inden næste århundredeskifte.
Men de har ikke taget højde for den accelererende afsmeltning af indlandsisen, som nogle forskere mener, de ser tegn på. Ganske enkelt, fordi man ved for lidt om, hvad det er, der sker. That was an irresponsible statement for IPCC to make, to present society with a number, but then to have put a little asterisk saying, but we left out the important part of the ice sheets changing. Well, the ice sheets changing are really the major possible change in sea level. And I believe the better thing to do is to simply tell people, we don't know, we cannot provide you with an answer yet. Med de nye data, ikke mindst fra Pine Island i Antarktis, som vi besøgte i sidste uges viden om, mener blandt andet David Vaughan, at afsmeltningen kommer til at ske hurtigere i fremtiden. That understanding that the ice sheets and the glaciers are more sensitive to climate change or ocean change means that we have to recast, rebuild our models of how the ice sheets will change in the future. I think we are on an irreversible path of increasing sea level. I have very little doubt about it. I New York finder vi en af de forskere, der optegner de mest dramatiske scenarier ud fra de data, der findes for Grønland og Antarktis. Det er James Hansen, chef for NASA's Goddard Institute for Rumstudier. Han tror, at stigningen i havniveauet kan fordobles hver tiende år, hvis der ikke gøres noget for at bremse udslippet af drivhusgasser. If we just have one centimeter of sea level rise due to ice melt, because actually the sea level rise now is more than 3 centimeters per decade, but it's from different processes. And let's assign roughly 1 centimeter from the ice sheets in this decade, then, you know, if that goes up to 2 centimeters in the second decade from 2015 to 2025, then, okay, we just add up these numbers, 1, 2, and then the next decade, 4, 8. This is 2085 to 2095. So the sum of this is greater than 5 meters before the end of the century. I think that that's conceivable, but it would require West Antarctica. I don't think you're going to get that much out of Greenland in one century. In fact, I would be very surprised if we didn't get at least 1 or 2 meters if we follow business as usual. 5 meter højere vandstand ville forandre verdenskortene. Mange store byer, Tokyo, Sydney, New York, ville delvis havne i vand. Andre forskere mener ikke, havene kommer til at stige så meget, som James Hansen forudsiger, men vurderer stadig, at havniveauet vil stige mere end den godt halve meter, som IPCC taler om. Recent studies show that 1 meter by the end of this century is quite likely. We don't really have to ask ice sheets to do anything other than we've already witnessed them doing right now. A 2 meter rise in sea level, we have to ask ice sheets to do something considerably beyond what we're seeing them do right now. So a few of these outlet glaciers have to flow even faster than they're flowing right now. Will that happen? I can't say that it won't happen. Hvis det sker, bor de virkelig tabere og ikke i vores rige del af verden. Det er klart udviklingslandene, der får det hårdest. Robert Binsadler håber, han når at bore sig igennem isen ved Pine Island tidsnok til, at han kan få sine resultater med i den næste IPCC-rapport, som publiceres i 2013. This is probably one of the most frustrating projects I've ever been associated with, because we know exactly what to do. We know how to do it, and we have the tools to do it, but it is in an area that is so remote and so difficult to work in, we can't get there. Meanwhile, the IPCC reports continue to roll out on at an average of every 5 years, and we know we need to get our numbers in there because we know that is the vehicle by which policymakers will absorb and accept that information as the most reliable. So we're pushing as hard as we can. But it is frustrating not to be able to make progress faster.
But Antarctica sort of dictates the pace at which she unlocks her secrets. Når Egil 5 meter siger ham her James Hansen, at verdens have vil stige inden for de næste 100 år. Og det er jo et stykke fra den halve meter, som IPCC, altså det internationale klimapanel, de har meldt ud. Hvad siger du til hans udmelding her? Jeg vil sige, at han står lidt alene med, at det skulle blive 5 meter inden for 100 år. Det er rigtigt nok, at IPCC siger, at det er omkring en halv meter som det værste scenario. Og der er det ikke taget højde netop for afsmeltning. Men i hvert fald så er der lavet en del nye undersøgelser efter. Og det ser ud til, at hvis man ser på, at netop at det i øjeblikket går hurtigere end det, der er beregnet, så vil vi få, at inden for 100 år vil vi godt kunne gå op på omkring 1,2 meter som det højeste. Så det, kan man sige, det er et nyt worst case scenario, der formentlig vil, det vil nok snarest være den størrelsesorden, den kommende IPCC-rapport vil komme op med. Okay. Hvad siger du til det, Ole? Ja, det er der jo ingen, der ved. Det vil fremtiden vise. Men hvis man ser på dataene, så tyder de jo ikke ligefrem på, at vi skal se noget dramatisk. Jeg er enig med Egil på, at det vældig høje estimat, det forekommer ikke mig at være særlig troværdig. Men ser vi på måledata, så er der jo mere, der tyder på, at det i virkeligheden er havniveaustigningen er under svækkelse i øjeblikket. Vi ser på dataen af havniveaustigningen for 10 år siden, eller slutningen af 90'erne, så vil jeg sige, så havde vi typisk en årlig havniveaustigning på mellem 3 og 4 mm. Og så med variationer, så har den været aftagende, så i øjeblikket så ligger den årlige stigning på i størrelsesorden 2 mm, endda lidt mindre. Den er ikke accelererende. Jamen her kommer vi jo altså ind i kernen af debatten, kan man sige. Og der vil jeg godt lige have lov at sige med det samme. Det kan jo godt virke mærkeligt for mange af os, at I sidder her som nogle meget troværdige forskere. Og I har jo reelt de samme data til rådighed. Hvordan kan I være så uenige? Hvordan kan du sige, at du slet ikke synes, at der er havniveaustigninger, når der er så mange som Egil og resten af banden der, som mener, at der vil være havniveaustigninger? Nej, men jeg sagde heller ikke, at der ikke var havniveaustigninger. Jeg sagde, at for mig ser det ud til, at de data, vi har på det, antyder, at havniveaustigningen er aftagende. Det tyder nok mere på for mig at se, at vi kan ikke tillade os at ekstrapolere ud i fremtiden det, vi ser i øjeblikket, at sige, så fortsætter det bare sådan der. Der er måske op- og nedture. Vi vender tilbage til med det, variationerne. De er måske større, end vi tror. Der variationer er korrekt, men vi er nødt til at se på, hvilke fysiske processer, der ligger bag dem. Og i det her tilfælde, der ved vi altså, at der er en grundlæggende energitilførsel til vores planet, som vi forstår rigtig godt. Og når det gælder havniveau, så er det altså stigende. Men er det ikke rigtigt, som Ole siger, at det er jo svært at sige noget om fremtiden? Kunne det ikke være, at den stagnerer nu? Jo, det kunne godt være, hvis det var, at man pludselig ser, altså nu er det det, hvis man prøver at lave analyser af, hvorfor det, og hvad det er for bidrag til den havniveaustigning, så er det en halv millimeter omkring cirka per år fra Antarktis og tilsvarende fra Grønland, og så er der måske også lidt vand fra land. Men resten, det er altså simpelthen, fordi havet udvider sig, fordi der hele tiden bliver pumpet energi ind i det. Så det stiger nu, og det passer fuldstændig med den teori, vi har for, hvordan drivhuseffekten skal påvirke vores klima, nemlig ved, at der bliver pumpet energi ind i verdenshavene. Jeg er enig med Egil, at det er en kombination af, at der har været en nettosmeltning af planetens gletsjer, der tilfører vand til oceanerne, og oceanerne er blevet varmere, så ude af rumfanget. Så det er de to komponenter. Det er jeg helt enig i. Er jeg helt gal på det, når jeg siger, at der er rigtig mange forskellige ting, man skal tage højde for, når man taler om det her klima, og når vi skal finde ud af, hvordan vi tolker de data, der er kommet, så kan man godt være uenig, selvom det er de samme data, man sidder med. Man kan selvfølgelig fortolke data på alle mulige ledere og kanter, men jeg vil som fysiker meget gerne forsøge at forstå de fysiske årsager til, at den kurve den har det forløb. Hvis jeg kender den fysik, der ligger bag, så har jeg også så er jeg nogenlunde sikker i min sag, når jeg siger, at det er altså mennesket, der bidrager væsentligt til den her stigning. Og det er du ikke helt enig med ham i, Ole? Jeg er enig med, at mennesket har en indflydelse på det globale klima. Og det har det i høj grad på lokale forhold, når man ændrer udnyttelsen af land, bygger huse, man fælder skov og sådan nogle ting. Og jeg mener også, at der er nogle naturlige variationer, som er vigtige. Så den uenighed, der måtte være mellem os, den går nok mere på vægtningen mellem de forskellige komponenter. Ikke på det fundamentale. Vi når ikke mere i den her omgang, men jeg må sige som opsummering på de her to klimaprogrammer, vi har kørt nu, at det er godt nok svært at blive enige om, hvordan man skal tolke klimadata, og også om, hvordan de her klimaforandringer påvirker samfundet ud i fremtiden. Men når klimaet det forandrer sig, så er det ikke kun os mennesker, der må tilpasse os. Det må dyrene også. Så vi tager lige en kort sviptur for at se på nogle af dyrene i de polare egne.
Pingviner, hvalrosser, isbjørne, polarræv. Der er masser af dyr, der har de polare egne som et af de eneste, eller det eneste levested. Ændrer klimaet sig, påvirker det dem. Men at vurdere, hvad der sker med dyrene, er ikke en lille nem opgave. To be able to detect changes is pretty difficult, mostly because these animals are long-lived. They're distributed over a very large area, and it takes many years of surveys or studies to really see if a population size is changing because of climate or... Viden om dyrenes levevis giver dog forskere en idé om, hvordan en række af dem vil håndtere klimaforandringer. So an example is the polar bear or the narwhal, where they only have one way of getting food. The polar bear walks around on the ice and it finds seals. And if there's no ice, it's not that easy to eat. And same with the narwhal. They only feed on a few species, and if those species change or their distribution shifts, there's fewer, there won't be any food. Også klapmysen og ringsælen, begge to arktiske sæler, får sandsynligvis problemer, ligesom man i Antarktis ser tegn på, at pingvinerne er påvirket. Flere pingvinarter flytter længere sydpå, væk fra de dele af Antarktis, hvor temperaturerne stiger. Andre arter står til at vinde, hvis temperaturerne bliver højere og havisen tyndere. Grønlandssælen er allerede i fremgang. Visse arter af hvalrosser får det efter alt at dømme også bedre. Og de truede grønlandshvaler, der lever i afgrænsede bestande, får sandsynligvis bedre chancer for at finde mage og parre sig på tværs af populationer, hvis der bliver isfrit i større områder. Der er altså både tabere og vindere blandt polardyrene, som dog har en vis evne til at tilpasse sig. All of these animals that live in the Arctic, they're very good at dealing with a system that has big changes. It's really very dynamic, and over a long period of time, hundreds of years, thousands of years, that system has certainly cooled and warmed and cooled and warmed. So there is likely some degree of built-in flexibility in dealing with changes in the ecosystem, just inherently because of where they live and their past. I dag er mange af dyrene allerede presset af andre faktorer, som for eksempel økoturisme, jagt og forurening, så det kan gøre dem endnu mere sårbare over for klimaforandringer. Men alt i alt er Christine fortrøstningsfuld i forhold til de fleste af de mange fantastiske polardyr. But I think in general we're not looking at mass universal extinctions of these animals, no. Og før vi fortsætter med Sora Ending, skal vi lige have en lille smagsprøve på næste uges viden om. Se med lige straks.